Den er jeg, du. Det er første gang, at den er snydt med. Jeg tror, man bilsalget vil stige. Og det var sgu fremtiden. Og så laver den lille skide nummer med mig. Hvem? Hitler! Hvorfor skulle han absolut falde over Polen og ødelægge en god forretning? Ingen privatkørsel. Benzinrationering. Ingen bilimport. Dernede i enden af Varnæs have, der ligger mine 100.000. I gode danske menneskepenge. Og æder havre. Uden at kaste en brik af sig. Det klarer du vel, hva'? Ja. Hvis jeg ikke bliver vanvittig at høre på de andre i konsortiet. De bestiller ikke andet jam over de smarslander, de er på højkant. Jeg havde ellers regnet med, at du ville få hjem en ny krikke. Ja, ja, ja. Bianca er gammel som bjergene. Den vandt da ellers Sjællandsjagten. Jeg vandt Sjællandsjagten. Hvis Bianca havde fået sin vilje, så havde hun lagt sig til hvile i vandgraven. Jeg får sgu en idé. Ja, for satan! Hvad er det nu, Viggo? Heste selvfølgelig. De kan stå i værkstedet dernede. Og gamle kørevogne. Hvis benzinrationeringen var ved, så er det oplagt. Nu skal du passe på, at krigen ikke holder op, Viggo. For konsulinen tror, den er færdig til jul. Så kan der hilse konsulinen fra denne her og sige, at den mindst vil vare et år. Hvad skal folk så gøre med alle de heste? Bagefter? Bare de købt og betalt. Så kan de for min skyld lave bøffer af dem.